Hej YouTube, og velkommen til ugens test. Og ugens test bliver Monster Energy Java Cornerblend. Jeg lovede også, at det skulle være Monster Hitman, men jeg vælger lige, fordi de har så mange Java, jeg vælger lige at teste dem, fordi de bliver lidt tørt, hvis jeg bare skal teste Java, når jeg er færdig med de andre. Så det kan vi. Jeg har Nitro tilbage, og nogle flere rehabs, tror jeg der, og en port. Vi skal have testet i mellemtiden også. Så det bliver Cornerblend i dag. Og jeg skal sige, jeg hader Java. Jeg hader Monster Java. Det er det klammeste monster, der er lavet, men de er stadig fede, og de er stadig sjældne, så derfor tester jeg dem. Og I behøver ikke spørge hvorfor, fordi de er fede, og det kan være, I gerne vil have, at I skal teste dem så. Og jeg har sådan en anden ting. Rockstar Energy Super Sour, de er lige kommet til Danmark. Du kan få dem i 7-11, du kan også få dem, hvis man er Rockstar-fan, så du kan også få den grønne, sorry. Hvis man er Rockstar-fan, skal man ned og købe dem, fordi jeg tror bare, at det er sådan en lille kampagne, de har kørende. 7-11, så hvis man Rockstar samler, så skal man da købe dem nu. Fordi jeg ved ikke, hvor lang tid de mere har dem. Og den er med bubblegum, og den anden der med lime. Så de er kommet til Danmark nu, så det er dejligt. Ja. Det er den helt nyeste Java, de har lavet. Der kommer en ny en, der hedder Kona Cappuccino, og der kommer også en helt ny monster, der hedder Ultra Pink. Den er pink. Altså, hvis jeg ser Zero Ultra, så måske mærke det sølv, og så er der bare pink udenover. Så vi kan lige prøve at se den tæt på, fordi den er mega fed. Den har sådan nogle, hvad hedder de. Man kan se her, der har sådan noget mærkeligt noget der. Sådan noget, der er nogle palmer, og så er der sådan et hus der. Og så er sådan nogle ukabukamænd på. Jeg ved ikke, hvad man kalder dem. Og så, I kan se monstermærket. Det er sådan guldfarve, så er der sådan noget knopper der. Og det samme er der her. Og så har de alle sammen Java. Sådan en mønster heroppe. Og se her. Sådan her. Hør. Så den glæder jeg mig til at smage. Jeg hedder bare Jeppe. Men det kunne være, at den her den smagte godt. Jeg ved jo aldrig. Ja, den skal testes. Sådan her. Åh, man kan dufte kaffen igen. Jeg hedder kaffe. Jo, og mottoet her, det er Maloha. Det er dufter kaffe, ligesom toffee jeg testede. Jeg synes faktisk, det smager lidt som en anden. Og man kan faktisk godt købe Java i Europa. Du kan købe den der hedder Hammer. Jeg har den deroppe, jeg kan lige på at vise jer den. Hammer Espresso. Den kan du købe i Italien. Ja, du kan kun få den i Italien. Sådan her. Så den kan man godt købe Java. Det er bare ikke, det står bare ikke Java der, men... I skulle nok tro, at jeg drikker mange energidrik, gør jeg faktisk ikke. Jeg drikker én energidrik om ugen, det er når jeg tester den på YouTube. Og så, altså jeg drikker ikke engang helt. Jeg går ned og deler med min mors kæreste bagefter, altså min papfar. Så jeg drikker faktisk ikke meget energidrik. Slet ikke. Jeg synes, det er klamt, hvis man drikker meget energidrik, så man får kvalme af det. Ja, og en cornerblend. Og se farven. Ja, klassisk. Lortefarve. Fy for helvede, rimelig sådan. Sidste gang, hvor jeg testede 7 drive også, der fik jeg ikke mere end det, jeg drak der, fordi der sad tre drenge bag mig, som også skulle dele den med. Så jeg fik faktisk ikke mere der. Om jeg så skulle tåle, men det er faktisk rigtig nok. Jo, nu har jeg så åbnet den der, det der monstermærke der. Ja. Fy for helvede, det stinker. Fanden nu, det der. Jo, det er sådan noget mælkekaffe. Og den er 343 ml. Ja. Med masser af fedt i. Og det er satme klamt. Den kan jeg faktisk... Ej. Den smager godt i starten, men den har fandme en ulæg eftersmag. Den er sådan sød i starten. Og så kommer sådan en stærk smag. Hvad siger? Aldrig kan vi have været det ulækkerste, man kan få. Fy for helvede. Undskyld, jeg siger det. Helt ærligt. Det er fandme for klamt. Det er fucking ulækkert. Ej, undskyld, jeg batter, men... Det er det altså. Jeg kan ikke drage jer. Hvad sådan er det? Det må jeg sgu lære at forstå. Ja, nu skal vi til det bedste. Ugens næste test, det kan enten være... Nitro... Port... Eller hvad fanden, hvad skal vi med? Hvad skal vi med her?
Det er Kickman, den gemmer jeg til, når jeg får 100 subscribes. Ja, vi tager Iron Flint. Og som jeg har købt før, så skal I bare lige skrive, hvad jeg synes, jeg skal teste. Nitro, import, eller en Iron Flint. Jeg håber, jeg vil have Nitro. Dem kan jeg bedst lide. Ja. Ugens test, den blev lidt kort, men det er hvad jeg hader, det kan ikke fordrage det, det er ulækkert. Så det er det. Ja. Så I må glæde til næste uge. Så klar med jæve, det er fandme skændsel for mig, så inden de kan få på at lave sådan noget lort, rent sagt. Jamen vi ses så.